når man skal analysere musik, er det meget vigtigt, at man watter en masse what, så man skal huske, at what er noget what, fordi what er væsentligt, og hvis man ikke forstår, at what er lige what, så dumper man helt sikkert. Hej sammen, Axel her fra Rød Grød med Fløde Gamers, og vi er tilbage i Battlefield 4. I denne omgang, der spiller jeg sammen med Henrik, og vi spiller Carrier Assault på Lost Island. Jeg løber med AUG A3 med et HD33 1x sigtekorn, en magnifier, muscle break og ankle grip. Jeg håber, I kan lide videoen. Giv den en like, hvis I kan det, og I kan også få den til foretrukne. Vi ses alle sammen. Enjoy! Jamen, sjovt, du siger det. Bare køre videre mod... Er det dig, der sejler den? Nej. Ja, okay. Der er en fjende i RIP. Jeg er også uden for den nu, så... Jeg er også ude. Hvad gør vi? E? Det ved jeg ikke. Det blev E, kan jeg se. Det er nok galt, det her. Jeg kan føle det lige det nødvendige sekund. Hvem har gjort dig til, at de skal angribe B? Det ved jeg ikke. Vi har godt nok... Hvor er du henne, Henrik? Jeg troede, du var sammen med mig. Jeg er totalt omringet. Det siger du ikke. Der var du. Tak. Jeg blev lige lidt bange. For jeg var helt alene her. Jeg tror, jeg skulle ind i... Ej, de er nedenunder! De er nedenunder vingen! Ej, jeg er død. Fuck, hvor surt. Nå, ellers godt call out, men... Der kommer også en længere fremme. Jeg skulle egentlig nok bare sidde på den anden side af vingen stadigvæk. Lad os se, vi kan stadig spawn på en, der er der, så... Let's keep the pressure! Det er lige om lidt vores. De er stadig under vingen, Henrik. Skynd dig at få noget liv, Henrik. Åh, Henrik. I'm gonna do this for you. Bare kom væk derfra, kom væk derfra. Det er sjovt, jeg har 42 liv. Efter den granat, 42 liv. Depression assist. Nice. Listen up. Enemy boat. Stop your current position. Det tror jeg ikke, der er flere dernede nu. Kan jeg redde hans røv? Jeg kan ikke redde hans røv. Jeg skal redde min egen røv. Jeg skal komme væk herfra. Hvad døde du? Fuck. Nu dør jeg, tror jeg. Overlede du? Jeg har healet dig. Fuck, rip boat bag os. Jeg bliver lige på den her position. Eller, der er sådan en båd bag os. Hvad fuck gør vi, mand? Se. Der havde vi jo så... Nej, hvad hedder det? Det er en dårlig idé. Okay, lad os gå ud. Nej, vi skal lige hen og clear den høje. Kan du se på kortet? Minimap. Hvad for noget? Der er fjender. Åh ja. Hvornår er der ikke det? Det er sgu ikke. Ah, han fik mig. Det er ham der, han. Sådan. Kan du give mig en riff, måske? Nej, for jeg er død. Ah, dang it. Nå. Vi prøvede. Så, lad os sejle til C. Det er lidt svært for mig. Jeg skal lige se, om vores squad var privat. Og nej. We have lost objective Foxtrot. Nej, det er bare ikke så mange, der joiner India. Dold, der ikke blev dræbt på grund af dårlig tro.
That's an interesting way you have found here. Okay, det vidste ud nu. Jeg dækker herover. Okay, der kommer en ind, der kommer en ind. Er han nede? Jeg tror, der kommer en til. Jeg kan høre, eller medmindre det er dig, der har en bazook. Der er en junge på. Jeg tjekker bagud, så. Godt. Jeg sidder bare totalt. Okay, der er en, der stopper vores burn. Der er en, der stopper vores burn. Burn? Ja, det vil sige, at vi overtager ikke længere. Nu gør vi. Sådan der. Der er fucking en, der skyder, når det er en af vores løg. Men fuck, for blev bange. Den er vores, Henrik. Hvad? Jump on this. Henrik. Hvad? Ja, vi har jo vores transportmiddel hernede, så det er bare kommet i gang. Åh ja, det er rigtigt. Det går rigtig godt i dag, for der er råd, ja. Hvor skal vi hen egentlig? Skal vi bruge G, F, F? Tager vi F? Vi tager en lang vej udenom til F. Fordi jeg tænker, at det sparer, den er kommet helt om bagved. Ja, hvis det er, så har vi en flanking her. Flanke på den. Lad os lige tage en lige stille over det her. Okay, den er de gang med at overtage det. Oh. Jeg kan lige så godt storme ind. Ja, hop af. Der er en, der skyder op på den bakke deroppe. Op for huset derovre. Det skal vi lige have klidet ud. Der. Oh fuck. Lade afsted. De er stadig her. Jeg hører en kineser. De er oppe på bakken. Au. Det. Han var et bush monster. Og det lykkes. He's a bush. He was a bush. Jeg kunne ikke se ham i hvert fald. He was the bush. Spor på F, lad os tage ham ud, mand. Han skal ikke tro, han er noget. Han ligger oven på bakken derovre, tror jeg. Okay, hvad ville jeg gøre, hvis jeg var ham lige nu? Så ville jeg rykke ned mod punktet og prøve at overtage det. Okay, der er en sniper. Hvad? Vi kan også snart overtage. Fuck, gør vi? Oh, der er en herovre. Der var en, det var ham, der slog os hjem før. Hvorfor? Ej, jeg døde midt ud i vandet, selvfølgelig. Ej! De står lige over i huset. Ej, det er irriterende, det her. Det er anden gang, jeg dør på det her punkt. Jeg lavede en rimelig god flanke på dem, synes jeg selv. Nu, fuck, nu har de fandme... I'm gonna fuck them up! I'm not a good pilot. Prepare for boarding. You know what that means. Hey, let me take your tent. Ikke godt. I need you to defend this objective. Enemy machine gun spotted. We now control objective Golf. Dol. Jeg tager lige fucking meget hævn over det her. Derude. Det er sjovt, jeg var i automatisk skydning. Nå, fik ham. Det er det vigtigste. Er du inde i... Hør ham det igen. Nej, ham er han ikke med. Der er ikke en i carrier. Jeg kan se, du er ved G. Hold kæft, der er mange her. Det er ikke godt, det her. Okay, skal vi tage alle de der over ud? Hvis de kigger alle sammen den forkerte vej, hvilket jo er til vores fordel.
Fuck, sniperen der fremme. Har du selvfølgeligvis et LAT-våben? Det har jeg ikke. Jeg tror, han løber hen over bakken. Jeg er over på den anden side. Vi fik hinanden. Jeg healer dig. Men det er altså lige en kort riff, og så er det bare ud i dækken. Jeg lader. Fuck! Fuck! Knak ham, Henrik. Kom så, Henrik. Piss! Nå, god er det dang. Til carrier assault? Lad os assaulte den carrier, mand. Ja. Vi assaulter carrieren. Jeg tror, jeg spawnede på min egen lige nu, men gør ikke noget. Nej, det var fjendens måske, det her. Ja, fordi der er ret mange af vores egne, der kæmper. Okay, fast på, at de er på vej ind af porten. Jeg dræbte anti-cheater. Han har dræbt mig ret mange gange. Vi bliver nødt til at tjekke bagud også her, fordi at... Ej, hvor irriterende. Pis, er du i live? Nej. Nå. Jeg håbede, jeg kunne få en riff. Fuck, man. Nu spawner vi unge på, man. Nå. Det er længes. Nå. Lad os prøve. Au. Lad os se, om du kan spawne på mig, hvis du vil. Intet. Oh, nu kommer det til at være, hvem der kommer hurtigst ned, altså. I just brought down enemy commander electronic system. Fantastisk. Jeg tænker, den venstre herover. Jeg prøver at følge med i højre. Jamen, det skal nok blive sammen. Det er nok det. Jamen, jeg er også i højre, egentlig. Pas på, Henrik. Lad de andre gå forrest. Og så når du ved, hvor de er hen, så tag popshotene. Altså, lige nu, så er jeg ikke ret bange. Au. Red. Så kris. Det er grenade! Det her kan vi sgu ikke gøre noget. Vi er nødt til at komme nedenunder på en eller anden måde her. Okay. Åh, fuck mit liv. Jeg vil gerne op igen! Det forstår jeg godt. Jeg er død. Ja, jeg prøver over i den anden side. Ej, det er også en dårlig idé, det er. Den store slope her. Herovre, Henrik. Oh ja. That's the way to do it. Jeg prøver lige at bløde den lidt op. Jamen, gør det. Jamen, vi presser slowly but surely frem herovre. Nu. Suppression assist, kill assist. Dejligt. Bare keep the peeps alive. Der er ammo herovre, hvis du mangler. Det gør jeg for ikke lige nu. Det er en mærkelig situation. Jeg plejer altid bare at holde op en lands. Og Henrik, heal mig. Jeg ligger død lige bag dig. Du er så ramt. Vigtig. Det var en, der kom bagfra. Det skal vi altså være opmærksom på. Ja. Og vi har armet. Vi har armet. Derovre, fuck. Hvordan kunne vi arme, når de stadig er herovre, mand? Der er stadig fjender derinde. Ah, de stoppede armen. Selvfølgelig gjorde de det, før du ramte mig. Det ved jeg ikke. Jeg har regnet med, at de ikke var stærkere end os. Jeg regner altid. Bryder mig virkelig ikke om at kæmpe herinde lige nu. Okay, jeg armer sgu. Bare beskyt min røv. Okay. De kommer bagfra. Men når du vender om, så til venstre.
Bag, højre, højre side, højre side. Rigtig mange. Ej, jeg fik en, og så døde jeg. Jeg reddede dig. Op at stå, soldat. Jeg kiggede bare, så kunne jeg bare se tre, der kom løb ned. Og det var vigtigt, det der. Det var lidt længere end det andet spil. Mm. Det var luksus, det der. High five, Henrik. High five. Jeg ved ikke. Var det vigtigt? Jeg synes, jeg skriger meget nede på bunden. Hallo, vi vandt. Oh ja. We won this. Jeg fik jeg sådan. Fik Titans of Steel, Dark Tag. Det er det samme som det, du fik. Ja. Og fik jeg ikke en, fik jeg ikke et MVP? Jeg vil have mit MVP. Fuck, hvorfor har jeg ikke noget MVP, tag? Hallo, jeg var MVP, man. Noob spil.